Der fik jeg sådan en lyst til at bare altså, sige fuck de der fordomme. Jeg hedder Nikolaj Denker Schmidt, og jeg spiller William i tv-serien Enten Eller. Du var god forleden. Jeg tror faktisk, det er din skyld, at jeg endelig ser så godt ud, faktisk. Ja. Enten Eller handler om de to ungdomspolitikere, Maja og William, som bliver forelsket, men som repræsenterer hver deres fløj på den politiske scene. William omgås en masse mennesker, som kommer fra Nordsjælland, og han foregiver i virkeligheden at være samme slags, men i virkeligheden så kommer han fra Vestegnen og er vokset op under nogle lidt anderledes kår. Jeg tror godt, jeg kan forstå de her karakterer i serien, hvorfor de føler, at de skal skamme sig, eller at de gemmer den der side af sig selv lidt væk. De clash, der sker der, dem tror jeg selv, jeg godt kan mærke på en eller anden facon. Jeg blev født i Gentofte og boede de første år af mit liv der, men flyttede til Sønderjylland og har ligesom gået i skoler i gymnasiet der. Når jeg er i København, så bliver jeg kaldt jyden, men når jeg er i Jylland, så bliver jeg kaldt københavneren. Og kan godt fornemme, hvordan man også nogle gange ligesom sådan bliver stemplet lidt netop som jyden eller som københavneren. Fordommen kan godt pisse mig ret meget af, mest fordi jeg ikke forstår det. Jeg vil gerne læse lidt op fra en scene, hvor vi er til debat på et gymnasium. William vender sig om mod publikum igen. Som du kan høre, så har Rød Blok desperat brug for det her skræmmebillede. Maja henvender sig til gymnasielæreren. William vender sig mod Maja. De kigger på hinanden. Må jeg godt lige kommentere på det? Jeg tror stadigvæk, det er mig, der har ordet. Så. Lad os lige holde os til en af gangen. Tak. Skal nok få lov. Danmark er en virksomhed. Og Danmark skal give overskud. Noget, jeg så i virkeligheden oplevede lidt i forbindelse med den her serie, det var jo også, at man kan godt mene noget og være uenig med nogle andre ting. Det betyder ikke, at man ikke skal lytte til det. Vi er jo ikke bare enten eller. Vi er jo ikke bare røde eller blå eller sorte eller hvide. Vi er jo sammensat af mange ting. Jeg har været ude for nogle episoder, da jeg boede i Sønderjylland, hvor at folk havde svært ved at forstå, hvorfor jeg gerne ville være skuespiller. Men samtidig så oplevede jeg også, da jeg så tog på højskole og mødte en masse københavnere, som også lige pludselig kom med fordomme om, hvordan jeg som sønderjyde kunne være interesseret i teater. Selvfølgelig er der sønderjyder og nordjyder og fynboer og bornholmer og alt muligt, som er interesseret i kunst og kultur og ønsker at blive skuespiller eller musiker eller kunstmaler eller hvad ved jeg. Altså jeg synes bare, at vi skal komme ud over de der ting nu, og så ikke hænge hinanden så meget op på, hvor vi kommer fra, eller hvordan vi ser ud, eller hvad vi er til. Det kan jeg mærke, det er noget, der betyder meget for mig.